Færingkæm. Færingkæm? Han lugter af røget. Det er på en holdmarked. Her har vi Ivar, som er Ibanez endorsee. Det er totalt trendy at være endorsed. Det er det. Hvordan er det at være endorsed Ibanez? Det er meget lækkert. Jeg er slet ikke ude med det. I hvert fald ikke nok. Ikke nok. Altså man kan sige, at du har jo sådan en ud med filmer lige på den her super svede Ibanez guitar. Ja. Oh, Ibanez, du løber. Jeg skal faktisk få en, jeg skal få booket en custom, eller custom. Ibanez. Er du sikker på, at Ibanez går med til det? Jeg siger ikke, at du ikke kommer til det.